har vi vores elektromotorer her. Vores lille... sådan to stykker kul i vores elektromotorer. Det er sådan alle elektromotorer er bygget op, eller i hvert fald grundprincippet.
Elektromotoren, ja. Så der reparerer motorer. Jeg tror ikke, så vinder man strømmen om. Det kan godt være 19,5 volt. Altså i ampere. Ja. Det er stadig 19,5 volt, 33 ampere og en halv. Faktisk kommer jeg ud af de her ledninger, hvis det hele. Vi kan få motoren til at køre igen. Så var de elektromotorer her. Ja, vi skal lige passe på, at der går ild i noget. Vi skal passe på dit. Det er helt rigtigt. Så er det en ampulslader, men det er... Men den kan køre ret stærkt. Det var H.C. Ørsted og nogle andre. Nå, vi skal lige have på fingeren. Der er opdaget elektromagnetisme. Og nu skal jeg lige passe på mine fingre. Ja, lige. De kører jo så hurtigt i omdrejninger. Elektromagnetisme, det er det, der gør. Det er en 12 volts motor, en DC 1200. Altså det er noget med spænding og
A, C, D og hvad de hedder, de forskellige ting. Vi har et par ekstra kul her. Altså det er den, der får, det er dem, der får motoren til at dreje rundt. Og hvis jeg vender de her to ledninger om, det er elektromagnetismen, der får den til at køre rundt. Der sidder sådan en magnet, der er sådan to magnet. Det er et magnetfelt, der får dem til at køre rundt. Det er det, der får boremaskinen til at køre rundt. De moderne boremaskiner, køkkenredskaber, alt. Jeg sælger ind i iPads, alt. Ørsted, han skulle bare vide, hvor stor en opfind, han har været med til at gøre, og de andre, nogen videnskabsmænd i fremtiden, de skulle bare have været, de skulle bare have set, hvordan, hvor flot en motor egentlig ser ud indvendigt, hvis de har så levet i dagens Danmark, så skulle, eller i verden, så skulle de se, hvordan elektromotorer, de sad jo egentlig på maskiner. Det er det samme. Enten elektromotorer, det er det, der sidder i boremaskinen. Det er det, der får boremaskinerne til at drive rundt. Og så hovedet. Elektromotorer. Den, der får den der til at drive rundt. Det er dem, der får den der til. Det der for den moderne, hvis I kunne lide videoen, så gå lige ind og abonnere på vores YouTube-kanal, hvis I synes mere om motorer og verdens bedste opfinders. Tak til H.C. Ørsted og sådan noget. De skulle bare vide, hvad de egentlig, hvor smuk en elektromotor egentlig er, hvis de levede. De skulle bare vide det.